Det I ser her, det er udover heste, der æder, så er det simpelthen vinterpels på sådan en god, velnæret Sankt Hippolyt-hest. Og prøv at se, ikke nogen lange hår. Det skal så siges, at hesten her er lige begyndt at fælde, og den er ikke strilet i dag. Så det vil I godt kunne se her. Nu prøv at se. Pæn, blank. Kun lidt lange hår på benene. En lille smule under hovedet. Men ja, nu forsvandt hovedet så ned for at spise. Og nummer 2. Det er det samme. Igen super kort i pelsen, selvom det er vinterpels det her. Stor tyk mave, men det var ikke lige det vi skulle se på. Det er vist nærmere et træningsspørgsmål. Og så har vi den sidste herovre. Rosinen i pølseenden, som har lagt og hygget sig lidt i spånerne. Men igen, prøv at se. Helt blank og helt tæt. De burde nok have været strilet, men det fryser sådan cirka minus 17 grader lige nu, så det venter jeg lige lidt med.